Hej YouTube. Velkommen til anden episode af Den Danske PvP. Sammen med William og Coco. Ja. Og vi skal starte med PvP, fordi der dropper med et kvarter, og så går alle bare ud med alle mulige UP-ting. Så jeg venter bare lige på, Okay, nu er tilbage, sorry. Jeg venter bare på, at de kommer. Ja. William, bare flere biomer. Og så vil jeg heller ikke opdage en anden positivs. Der kommer lige mygtig i mikrofon. Okay. De er lige meget. Ikke er der aldrig der. Ja. Nå, det blev kedeligt, for det gik. Kom, Færdig. det er dejligt. Vi kommer spawn. Jeg er spawn. Jo, jeg kan da godt lige købe en pot. William, skal også lige købe en til dig. Så skylder du mig bare lige 200. 200? Ja. Fordi så køber jeg også lige en pot til dig, ja. Bare flere bidum. Andreas, vil du også have en? Jeg har. Bare flere bidum, William. Så skal du også lige pay mig 200 der. Prøv at lade være. Ja, så prøv at få mig. Du har fået den. Hvorfor skal jeg så skylde dig 200? Fordi du er også en før, William. Ja, men den droppede du, og så fjernede den... Ja, men så gav jeg dig en ny. Ja, det ved jeg også godt. Hun bare 200. Nu er jeg 210 ligesom før. Er du klar? Kommer I? Jamen, vi står jo her. Jeg er i spawn og hopper lige ud foran, hvis du bare lige går ud. Vi er helt hen ved kanten. Vi venter på, at du kommer. Jeg kan se William. Hvad? Jeg er lige bag ved William. Så løber vi. Nej! William, bare hop. Vi er løbet. Den var i Ned i hullet. Ned Nej, under. I kan ikke komme op. I kan ikke komme op. Vi er i gang med at nakke hende. Vi er nødt til bare at komme ned nu. Jeg er nede i hullet. Jeg dør da ikke. Jeg har spist lige en regeneration. Limus, jeg er bagved dig. Okay, vi er et helt team hernede lige nu. What? Alle sammen af dem her er det team. What? Jeg har allerede 24 guld. What, dreng? Allerede 24. Holy shit. Og så har jeg enchantet hjelm og sådan noget. Allerede, mand. What, det er tidligt. William, jeg kommer og hjælper. William, det er herinde, vi skal. Herinde i den her gang. Ja, jeg er her. Bagved dig. Ja. Jeg fik ham der, Luca. William, kom ind. Vi er herinde i gangen. Vi er Kom herinde en i gangen. masse i pyramiden, hurtigt, kom. Nej, jo, kom William, op i pyramiden. Her. Den der gang. Vi kender den. Ind i gangen. Jo. Jeg kan nok folk i pyramiden. Info, jeg står på vej op ad trapperne, der flyder der bare med ting. Wow, jeg går bare lige igennem for at se, om der er guld. Nej. Hvor er I henne? Vi er. Altså, kan du ikke lige dække mig? Fordi jeg vil gerne have sådan Jo. et stykke guld. Jo, nemlig så du lige ved. Kan du ikke give mig et stykke guld? Jo. Nu er man droppet det der. Kom ind. Det var sådan, at jeg får det stegt på den der. Ja, det ved jeg Jeg nemlig. dør. Nederen. Jeg døde med 2 GF's på mig også. Hvor er du henne? Hvor døde du henne? Jeg faldt ned af pyramiden, fordi der var en eller anden Magnus, der jumpede, Nå, okay. som så er oppe nu. Nederen. Skal vi gå ned, William? Det er lidt svært at holde heroppe, med der kommer mange. Jeg kommer nu. Og der er en hernede. Vi er nede under der, hvor pyramiden er. Jamen. Der kommer en herover, William. Der er jo også ham. Han kan ikke nå at komme op.
Vi skal bare holde her, lige her. Se, William, du kan sidde her, hvis du vil. Jeg var lige ved at gå i lavaen, mand. Eller I du- stadig nede i Ja. hullet? Nej, vi er nede i den der minegang der. Okay, kom op. Kom op. Hvor der over... Ja, der er en her. Jeg nakker ham lige. William, bare kom ned, hvis du ikke kan. Millimus, vi kommer op nu. Bliver jeg nakket, det er folk. Jeg nakker lige hurtigt ham der. Ja, han er død. Millimus, hvor er du henne? Jeg er heroppe. Nej, vi kan lige så godt have en heroppe. William, du må godt være heroppe, så går jeg ned. Ja, jamen jeg kan bare holde dem hernede fra, så er vi nærmest låst pyramiden. Nej, jeg gik i lava. Så er det bare ned. Ja, please hjælp. Jamen jeg ligger med nakken. Ja, jeg døde, fordi du ikke havde hjælp. Jamen jeg var i gang i fight, William. Ja, sorry. Jeg nakker ham nu. William, bare kom ind. Dine ting er væk, så der er ikke rigtig nogen. Ja, jeg kommer lige igen lige om lidt. Jeg har alligevel også 14 gold. Jeg skal ned. Jeg skal væk nu. Jeg er virkelig low. Plus jeg har ikke nogen pots. Jeg tror vi smutter nu. Så skal William lige over det noget armor igen. Jo, du skal ikke prøve at... Hvor skal du skøbe? Nej, men jeg kan ikke. Jeg er nødt til... Kom nu. Er han klar? Han var så tæt på at få mig, ham der. Nej. Jeg skal lige hurtigt. Jeg har 45 guld på mig. Vi venter lige. Vi tager lige en pause igen. 5 guldblocks op. Der var lige blevet droppet en diamant. Den pot. Også, jeg har 13 goldblocks nu. Lol, en stille YouTube-video. Tak fordi I gad så med i YouTube. Kan I lide, at jeg havde så venner med, der hele tiden gik? Så like, subscribe, alt det der, og skriv kommentar. Tak fordi I gad så med. Bye bye.